Pastorale breve findes fundamentets ramme. Instruktioner til menigheden i Jesu hellige navn. For den lokale forsamling med lederskab så sundt. Breder ord fra apostlen så hele verden rundt. Beskyt den rene lære, forkynd den med din røst. Praktiser tilpas den, til lærdom og til trøst. Vi deler sandhedens ord på ret og værdig vis, på en rejse gennem åbenbæringer til vor Herres pris. Fra Romerbrevets fundament til Efesernes glans, vi ser Guds fulde frelsesplan i nådens rige dans. To sider af vor frelse, som to bjerge står de der. Romerbrevet ser på mennesket og viser hvem vi er. Vi starter som syndere på støvets lave jord, indtil mit evangelium giver frelse ved hans ord. Men Efeserbrevet stiger op til Guds egen plan, hvor mysteriet forklares, som ingen fatte kan. Fra synderens lavpunkt til herlighedens top, Gud løfter sin nåde til sin egen bolig op. Vi deler sandhedens ord på ret og værdig vis, på en rejse gennem åbenbæringer til vor Herres pris. Fra Romerbrevets fundament til Efesernes glans, vi ser Guds fulde frelsesplan i nådens rige dans. Peters tjeneste var jordisk, til Jerusalem han så, men Paulus fik et mysterium, som vi må forstå. Det er ikke genkomst til jorden, vi venter på, men at møde ham i luften, før vreden skal os nå. Vi skal ikke alle sove hen, det var apostlens tro, at vi rykkes op til herlighed og finder evig ro. Hvert brev bygger på det forrige, en åndelig rejse klar. Vi døde med Kristus, og vor vandring nu den svar. Vi er sat i himmelske steder, vort borgerskab er der, skjult med Kristus i Gud, hvor han os evig har. Og i Thessalonikerbrevet ser vi håbet rykke nær, når vi rykkes op i skyerne for at møde Herren her. Vi lever i forventning, det er vort særlige håb, mens vi lytter efter skyernes og bortrykkelsens råb. Rejsen fortsætter videre, snart skal vi se, hvad program 6 viser, når Guds vilje her skal ske.